Hej YouTube, og Hej. til den her video. I dag skal vi sammen med en, der hedder Fredski. Eller, ja, okay, det her er vores første video. Nej, han hedder faktisk Tobias. Men okay, det er fordi, der er en, der hedder Fredski. Det er nok derfor, I har lagt mærke til, den hedder, hvad hedder den? ATF. ATF. Jeg hedder Alexander, og ham jeg Skype med hedder Tobias. Og så er der også en, der hedder Frederik. Han er bare ikke på lige nu. Og nu får jeg et Skype-opkald, som jeg ikke gider svare. Så, På grund af, at de får en rigtig dum person. Forresten, I skal aldrig stole på en. Eller han har 2 profiler. Den ene hedder Fru Ebe. Den anden hedder Supervafler 1, 2, 3, 4. Så jeg kan lige skrive det. Der, I kan se den der, som der er lige her. Han er bare en nar, og det er, undskyld mig, ham her også. Så er lige her. Han hedder Martin Østerberg. Bum, Han skal I ikke være venner med. Og jeg ved, du ser den her video. Så boom baby. Men vi vil i hvert fald sige hej og velkommen til den her video. Altså i dag skal vi ikke rigtig lave noget. Jeg hopper bare lige rundt i spawner og snakker med ham. Så ja, men altså. Jeg får også mig en enderkiste med mine børn jo. Hvis I møder en, som hedder Anna Elej, hun er rigtig cool. Der vil også være link til kanal i beskrivelsen. Det er en af mine venner, som jeg skal til GG Festival med, håber jeg da. Så var han på, om hun stadig er sur på mig. Level 1 til 6. Bare for sjovt, ikke også? Jeg har en vil du have en god pickaxe? En Infinity 1, Unbreaking 1 pickaxe? Ja. Okay, hvor er det? Ja, er du klar? Vil du have? Der er bare... Serious. Den er så god, mand. Helvede også, mand. Han er her. Ja, ham der skal I ikke stole på. Han griefer hele tiden, seriøst. Han griefer vores base. Hvad er det? Jeg kan lige skrive home, så kan I se det. Og Martin, hvis du kommer med nogen dumme kommentarer til den her video, ikke også? Og du siger, at vi er copyrighter, for det er vi ikke. Jeg gjorde det på min gamle kanal, men det gør jeg ikke mere. Så det her, det er det, der er tilbage af vores base. Men det kan jo ske, ikke også? Men nu vil jeg gerne væk, fordi han kommer sikkert og nakker mig igen. Altså, vi har tænkt ham at fange ham i den der, men det gik ikke så godt. Pikachu! Nå, tak. Amalie. Ui, Amalie er på. Kaboom! Fuck random. Hun skriver dit navn. I would like to get to know you, baby. Okay, men i hvert fald YouTube, vi vil i hvert fald bare ønske jer, hvad? Det ved jeg ikke. Men Et eller andet. ja, god fødselsdag! Ja, tillykke! Ja, det giver bare ingen mening. Nej, okay. Men hvis der er nogen, der har fødselsdag, når de ser den her video, tillykke til jer! Ja, tillykke! Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday Jeg ved to ikke, you. hvad den hedder. Tobias. Men jeg er i hvert fald fan af Markus og Martine. Nu kan I høre min hund. Woof, woof!
Den hedder Bella, hvis ikke I hørte det. Den er rigtig sød. Gør det så lige. Gør det Bella, nej. Men i hvert fald, vi vil sige tak for at se med i den her video. Det var bare en video, så ja, håber vi ses i næste video.